Hej John Jeff. Tak skal I have, fordi I husker min 30-års fødselsdag. Den her, den er jeg utrolig, utrolig glad for. Tak skal I have, og jeg håber snart, at I rykker op i Jyllandsen igen, så vi kan mødes igen, fordi at, de her opgør, de betyder mere for mig end en eller anden ligegyldig kamp. Så tak for gaven.